Jeg skal lave en korstemme til den her melodi. Og det vil sige, at jeg skal lave nogle noder. Så nu skal jeg lige op og vælge menuen og jeg gerne vil lave nogle noder. Det er den her. Der kan man vælge at trykke her eller fjerne den. Man kan også bare trykke på N. Så forsvinder den der bogstav N på computeren. Yes. Nu har jeg trykket på N. Og nu er jeg klar til at lave noder hernede. Og så skriver jeg der bare lige, nu er det jo en F-dur, jeg skal lave, så den skal der lige bestå af et F, og et A, og et C. Så lavede den akkord, der passer til den her, ser godt nok lige, der er en 7'er. Jeg trykker lige Escape. Og nu er der jo sådan, at før der havde N stående, der kunne jeg tegne noder alle mulige steder, men hvis jeg lige trykker på N igen eller Escape, så er der bare en almindelig mus. N, ikke N. Og så kan jeg trykke på en af de toner her, og så kan jeg flytte dem op og ned, det jeg nu vil. Nu var det jo et F før, fordi det var grundtonen i F-dur. Men jeg vil egentlig gerne have den 7'er på, så jeg vælger lige at tage det der E i stedet for et F. Og sådan laver man simpelthen noder.